I 1896 udspillede der sig lige her, hvad der er kendt som verdenshistoriens korteste krig. Den varede vist nok 38 minutter. Og den udspillede sig mellem Storbritannien og sultanatet, eller protektoratet Zanzibar. Sagen var i 1890, der havde tyskerne og englænderne, eller Storbritannien, opdelt Østafrika mellem sig, således at tyskerne tog det, der i dag er hovedlandet Tanzania, altså Tanganyika dengang, lidt over mod Uganda, mens englænderne, Storbritannien, fik sultanatet Zanzibar som protektorat. Og i 1893 installerede de en lydsultan, som var loyal over for Storbritannien, og som Storbritannien, englænderne også gjorde i Indien for eksempel, reagerede gennem ham, del og hersk, maharajaer, nisamer, hvad de hed alle sammen. De fik noget, men reelt så var det engelsk rå magt, der havde overhånden her. Det gik ind til 1896, hvor lydsultanen blev forgiftet, formentlig, og en ny sultan tog magten. Sagen var nemlig, at den nye sultan overhovedet ikke var så begejstret for englænderne som den gamle. Ja, faktisk var han tyskvenlig, lod sig installere, og fik af den engelske minister, den engelske gesandt at vide, at det kunne han godt glemme. Men det gjorde han ikke, og han forskansede sig her i området med 500 mand, overvejende bevæbnet med håndvåben. Og ude i havnen, som vi kommer til om lidt, der samlede sig 5 britiske krigsskibe. 1896, man skal altså forestille sig, at de har været relativt højteknologiske fartøjer, stålfartøjer med ret teknologisk kompetente våben, kanoner osv. Og de var under ledelse af en viceadmiral, som havde ansvaret for den pågældende eskadre i det indiske ocean, der passede på de britiske besiddelser. Jo, de allermest afsindige historier, der findes. Den måde, man opdelte Afrika på ved Bismarcks konference i Berlin i 1880 eller 1890. Det var vel 1890. Fuldstændig grotesk. Man bare går ind og overtager et helt kontinent. Men altså, man skal forestille sig, at herude i havnen, der samledes 5 britiske flådefartøjer, krigsfartøjer, og gjorde klar til at bombardere det område, hvor jeg står nu. Den britiske gesandt, altså var den øverste administrative civile myndighed i området, han telegraferede til Whitehall, til den britiske regering, og bad om frie hænder til at gøre, hvad der var nødvendigt, så fremt det ikke med diplomatiske midler lykkedes at få den nye, mindre venligt indstillede sultan til at forføje sig. Og han fik fra britiske udenrigsministerium, eller admiralitetet, det ved jeg ikke, at vide, at han kunne gøre, hvad der var videre fornødent. Der var kun en eneste klausul, og det var, at han skulle være sikker på, at det, han gav sig i kast med, det lykkedes. Og det var nok ikke så stor sandsynlighed for, at det ikke ville, med 5 topmoderne britiske flådefartøjer liggende her inde under havnen i Zanzibar og lige oppe under sultanens paladser. Bombardementerne gik i gang. Efter ganske få minutter forføjede sultanen sig. 500 mand døde. Det var noget flimsy stats, det var lavet af. Disse sultanpaladser, og kunne altså ikke holde til mange brisantgranater. Og efter 38 minutter overgav man sig, og skal vi sige, britisk verdensorden var genoprettet. Det lykkedes imidlertid den tyskvenlige sultan at skjule sig, og det lykkedes de tyske myndigheder
at få ham smuglet ud fra britisk Zanzibar, eller protektoratet Zanzibar, for han undslipper. Og det er faktisk først, da Tyskland må opgive sine østafrikanske besiddelser i forbindelse med 1. verdenskrig, altså helt op, jeg tror det er 1916, han bliver taget af englænderne og bliver ret bizart, jeg ved ikke, om man kan kalde det, men altså, han bliver i lighed med Napoleon 100 år tidligere ført til St. Helena, hvor han sidder et antal år og soner sin brøde, sin manglende lydighed, underkastelse over for The British Raj og vicekongen i Indien. Så det er altså historien, som ikke er noget grine af. Den kostede 500 mand livet, som ikke havde en kæft ud af det, og som formentlig heller ikke havde noget som helst at sige, andet end at stille sig til rådighed for nogle typer i toppen. Men altså, verdens korteste krig, den engelsk-zanzibariske krig, som varede 38 minutter i 1896.